Au, mand. Hvad skete? Tyr er i Netto. Jeg ved ikke, om... Ryger du? Nej, tak. Det var sgu da Nå, hvem er det? Du vil lige lege dig. Ej, godt høre. Hvorfor gør I det? Ej, hvor spiller jeg appelsin? Må I se. Det er synd. Men det er nogle regler, I godt kan finde ud af. Hvordan kan man finde ud af visse regler i andre regler? Hvor gammel er han? Jeg spiller appelsin. Skat, prøv lige at komme og se grineren, det er Kian. Nå, reglerne er hvide. Jeg skal hilse fra Magic, Chris. Hvor er han hen? Filmer du? Ja, nej, han kigger på dig nu. Kigger han på mig? Må se. Fuck, han gør. Fuck, den filmer godt, mand. Er du sindssygt? Hvad er det for en? Nej, Det er iPhone, ikke?